Hej, hola and hello. På alle sprog, som man nu kan sige hej. Jeg tænker, at jeg vil lave sådan en lille video om, hvorfor jeg egentlig gerne vil til Spanien, sådan bare lige pludselig. For nogle var det jo lige pludselig, skal du til Spanien, og hvad? Men der er bare sket lidt mange ting derhjemme på det sidste. Det har der været igennem et længere stykke tid. Mange af jer, der kender mig godt, ved, at jeg har været frivillig i lidt over 5 år i en organisation, der hedder Stop Spil Lokalt. Det har jeg faktisk altid været rigtig glad for. Lige nu sker der desværre en masse ting. Det er blevet ramt af en kæmpe shitstorm. Jeg trak mig ud af det som frivillig noget tid før det startede. Jeg var velvidende om, at der ville ske nogle kæmpe ændringer lige om lidt. Jeg var ikke lige velvidende om tidspunktet, men fordi det begyndte at ramme mig meget mere personligt, end hvad der overhovedet er godt. Jeg har næsten ikke ord for det. Der er virkelig sket meget. Det er svært at forklare for nogle af dem, som måske ikke rigtig ved, både hvad stopspil lokalt er, men også hvad det egentlig, nogle gange er det, ved man noget, når man er der, og når man ser det udefra, så det kan være en lang historie. Jeg vil ikke begynde at gå så meget ind i det, for det var egentlig ikke så meget det handler om, men det var lidt min årsag til, at jeg kunne mærke, at jeg skulle bare væk. Jeg havde det svært derhjemme. Jeg synes, der var ting, jeg ikke kunne forholde mig til i forhold til stopspil. Det begyndte at gå ud over nogle private ting hos mig, mellem nogle andre, som også er frivillige, men også var en langt højere plan for mig end bare frivillige. Det var venner, det var veninder, det er nogen, jeg havde følelser for, langt mere end et venskab, der var rigtig tæt på at smuldre, der forsvandt, der blev behandlet dårligt. Og en ting er, at jeg er en følsom pige, men det ville jeg ikke stå model til. Så jeg kunne bare mærke, at jeg skulle væk, og det var ikke nok bare at gå en tur, det var ikke nok bare for eksempel at tage til Bornholm, det var ikke nok for mig at tage til Jylland, hvor jeg ellers har familie. Jeg kunne bare mærke, at jeg skulle væk. Og det første, der poppede op i mit hoved, det var bare Spanien. Jeg er ligeglad. Jeg skal bare til Spanien. Koste hvad det koste vil. Jeg har heldigvis haft en god opsparing, og ikke at jeg skal overhovedet forsvare eller forklare, hvordan jeg kan komme til Spanien, men here I am. Og så tror jeg bare, at den første, der poppede op i mit hoved, da jeg tænkte, skal jeg gøre det alene, eller skal jeg tage nogen med? Så tænkte jeg, Jimmy. Det er min storebror, jeg elsker ham rigtig højt. Jeg har altid set højt op til ham. Han er høj. Jeg tror bare, jeg tænkte på ham, fordi jeg ved, at han også har sit, og måske det var ret for os begge to, og så lige rive ham ud af sin hverdag, og rive mig selv ud af min, og sige, hey, vil du med til Spanien? Det var sådan lidt spontant, men han var jo frisk og siger ja, og jeg tænkte, jeg ved, man mener det, så jeg ringede til ham, og det gjorde han, og jeg sagde, okay, jeg går i gang med at søge og undersøge, og det ene og det andet, og så fandt jeg jo det her, der hedder Villa Roca i Sydspanien, i den by, vi er i, Estepona, hos en dansk par. Det er ligesom igennem sådan noget Airbnb, så det har jeg jo ikke prøvet før. Det er ikke ligesom et hotel, så man kan jo slet ikke sammenligne her, hvor vi er med, hvis det var et hotel, der booker du det jo på forhånd. Du ved, hvad du får, hvis du har all inclusive, eller hvilket hotelværelse du booker. Altså du ved ligesom, hvad du får, og du forventer også, at hvis det er et 4-stjernet hotel, jamen, så er det jo derefter din bestilling og din bookning, hvor at det vi har booket, det var jo noget privat, altså det var noget ligesom Airbnb, hvor man kunne leje et værelse, eller et penthouse lejlighed, som de også har her, så det er en rigtig stor villa med 7 værelser, mener jeg, der er her i alt. Jeg har ikke set alle, men et af de værelser, jeg har fået, det er i hvert fald kæmpestort. Det er jo nærmest for stort til mig, men jeg skal ikke brokke mig. Jeg er rigtig glad for det, og Jimmy har fået et værelse nogenlunde tilsvarende, bare lidt mindre. Og til at starte med var det jo meningen, at vi skulle bo på samme værelse, men sove i hver vores seng, så vi brokker os bestemt ikke. Vi er rigtig glade, og det har været rigtig sødt af Jørgen, som der ejer det her sted. Han er jo dansker og kommer fra Jylland. En mand, der er oppe i årene, lidt over 70. Altså han
han er rigtig sød og flink, og han vidste nok ikke, hvor sød og flink han skulle være, og det var jo super positivt. Jeg har hele tiden haft et godt indtryk, og jeg synes, som sagt, han er sød. Men jo mere som det nærmede os, at vi skulle rejse, og det blev til noget, at vi fik booket 14 dage for en pris, som man overhovedet ikke får andre steder. Det var pisse billigt, undskyld mit sprog, men det er virkelig billigt. 14 dage, 4.000, 2 personer, det kan man ikke klage over. Så er der flybilletter og nogle andre ting, der kom lidt ud over, men fred være med det. Det er jo stadig billigt. Og det er jo mindeværdigt, og det er noget, vi altid vil kunne huske tilbage på. Men jeg tror, at jeg lagde mærke til, at inden vi rejste, så jeg havde mailet meget frem og tilbage med ham Jørgen og snakket lidt i telefon, og sådan, så vi lige kunne planlægge og aftale nærmere i forhold til de praktiske ting, når man skal komme og bo hos nogen. Men det, jeg havde forståelsen af, det var, at den her villa, det var en, de boede ved siden af, ligesom hjemme i Danmark. Hvis man lejer et privat sommerhus, uanset om det er igennem dansommer eller hvad det hedder, så bor ejerne jo tit ved siden af. Og så er der en nøgleboks, hvor du henter nøgle, for eksempel. Så troede jeg, det var lidt tilsvarende her, at vi havde aftalt, at han skulle hente os i lufthavnen, hvilket han gjorde sammen med sin kæreste. Og de var rigtig søde og tog rigtig, rigtig godt imod os i lufthavnen. Så intet der, det var top. Men det var nok bare, at jeg synes, han lige pludselig blev lidt sådan, jeg ved ikke, påtrængende. Og igen, det er nok bare mig, vil nogen synes, men jeg tror også, der er en anden, måske nogle andre, der godt kan følge mig lidt, fordi han begyndte lidt at sådan, følte jeg blande sig i, hvad jeg skulle have med på min ferie. Jamen, jeg skulle ikke tage håndklæde med, jeg skulle ikke tage shampoo med, jeg skulle ikke tage tøj med, jeg skulle ikke, altså hvor jeg tænkte, hvorfor? Selvfølgelig skal jeg det, jeg er en pige, jeg skal bruge et håndklæde, jeg skal have min egen sæbe til mit hår. Så der kunne jeg mærke, at jeg blev sådan lidt, altså fordi han blev ved. Det var, vi snakker 4 mails, jeg fik inden vi rejste, hvor han gentagne gange skrev, at jeg ikke skulle tage de her ting med. Og det gik mig bare på. Så jeg lagde det lidt væk, da vi så skulle afsted, fordi jubi, nu skal vi afsted, og det var lidt det, jeg havde fokus på. Og da vi bliver hentet i lufthavnen og kørt herhen, så var det jo en masse oplevelser, og jeg var rigtig træt oven på en lang flyvetur og rejse, og også lidt angst og spændthed, altså en masse følelser, der går igennem kroppen, og vi havde været tidligt oppe og skulle væk fra Danmark, og det var bare fint. Så var vi i Spanien, ikke? Så det var bare positivt, men jeg var rigtig træt den første dag. Og så tror jeg bare, at jeg lige pludselig, det gik op for mig, at de bor her selv, og jeg blev sådan lidt, okay, det vidste jeg ikke, for det var ikke det, der var blevet sagt. Og det andet, der går op for mig, det er, at vi bor på det her kæmpe bjerg. Det var jeg heller ikke klar over. Der blev sagt, at vi skulle bo ved siden af et bjerg, så jeg troede, vi skulle bo på jorden og kunne se op på et bjerg. Og der kan man så sige, at ja, vi bor ved siden af et bjerg. Vi har taget en masse billeder af, som I har set og kunne følge med i løbende, og det er jo et rigtig flot bjerg. Men jeg vidste ikke, at vi bogstaveligt talt, og den her villa ligger på toppen af et bjerg. Så da jeg opdager det, og vi kører op ad den her vej, den første gang, som sagt, da vi ankommer her den 3. juni, der spørger jeg jo med det samme, og jeg siger, hold da op et bjerg. Og en vej, fordi jeg lagde mærke til vores stejl og skrå, altså billederne, det kan, jeg ved ikke, hvor meget det overhovedet kan vise, kontra hvordan det er i virkeligheden, men, og jeg synes selv, jeg er en pige, der godt kan gå, og selvom jeg ikke går til fitness, så er jeg rigtig god til at gå. Jeg har en god fysik og det hele, men det der, det slår livet af gamle frøken Stender her, fordi jeg blev bare meget overrasket, og jeg blev sådan lidt, hvad sker der? Altså, der var flere ting i mit hoved, som ikke hang sammen med det, som han havde sagt, og de ting, der stod på hjemmesiden. Så jeg begynder at tænke, og jeg får sådan en følelse af skam på en eller anden måde, også fordi jeg tænkte, jeg kan vide, altså, jeg har ikke talt med Jimmy længe, sådan, jeg ved egentlig ikke, jeg ved, han er glad for at gå, min bror har jo ikke cykel eller kørekort, men hvor glad er han lige for at gå sådan deroppe af et bjerg, hvis vi skal være her i 14 dage. Så godt mærke, at den første dag, det var måske også en blanding af træthed, men jeg bliver sådan lidt ked af det, og jeg bliver sådan lidt, fuck, altså hvad er det, jeg har rodet os ud i? Og jeg spørger jo ind til, er der en sti, hvor det er nemmere at komme ned til jorden, når vi skal ned i byen og ned på stranden og sådan noget, men det fik jeg at vide, det var der ikke. De fleste, der bor her, de lejer en bil, og så siger jeg så, okay, jamen det har jeg bare ikke fået noget information om. Jeg havde ligesom udtrykt, at
Jeg vidste ikke, om jeg var så meget for at køre i Spanien, men det var jo sådan, fordi jeg troede, det var et generelt spørgsmål om, hvis jeg havde muligheden, om jeg så ville køre i Spanien, så fik jeg egentlig bare sagt, at det tror jeg ikke, jeg ville, fordi jeg føler mig stadig ret ny med, at jeg har fået kørekort for et år siden, og det ved jeg ikke, om jeg føler mig betryggende med, men havde jeg da vidst, at vi skulle bo på et bjerg, og jeg skulle køre bil for, og ellers så kan vi ikke rigtig komme op eller ned, specielt når vi har handlet. Man kan ikke handle og gå op ad et bjerg med nogle poser. Det er fysisk hårdt og næsten umuligt. Så havde jeg jo selvfølgelig lejet en bil og kørt. Så jeg kunne godt mærke, at der var bare flere ting. Og så de første par dage her, altså af vores første uge, der var de bare meget påtrængende, synes jeg. Altså jeg fik sådan en følelse af, at vi kunne lige så godt have besøgt vores far, hans søde kone, der bor i Sønderjylland. Fordi de jo personlighedsmæssigt var de lidt på samme måde, og det er ikke den, der irriterer mig, men jeg tror bare, jeg havde det her. For mig er det fremmede mennesker, og jeg er ikke altid så god til nye mennesker, men hvis man også lige lægger den del til side, at jeg ikke er så god til nye mennesker, så var det bare alle følelserne med, jamen hvad foregår der her, hvorfor er de så påtrængende, og den ene dag handlede vi i Lidl, som der også ligger her, hvor de også skulle handle, så de var jo søde at køre, så det er jo, hvad det er, de kører, eller har kørt også, og det er sødt, jeg har haft det svært med det, Jimmy, han har sagt, det er sødt, og det skulle jeg ikke tænke over, og det er jo gratis, og han har selvfølgelig en pointe, men jeg ser anderledes på det, fordi jeg er sådan lidt, det var jo ikke det, jeg signede op for. Jeg signede ikke op for, at jeg skulle bo på et bjerg, og så har de en undskyldning for at være sammen med os, fordi jeg er ikke kommet for at besøge dem. Jeg er kommet for at holde ferie med min bror. Jeg vil gerne kunne sige, når vi kommer hjem, at det her har mig og Jimmy lavet. Jeg vil ikke gå hjem og sige, at det her har mig, Jimmy og Jørgen lavet sammen. Jeg synes, jeg synes, det var mærkeligt, og ja, jeg havde det svært. Jimmy han sagde til mig, at så længe jeg var ærlig omkring det, sådan så mig og ham ikke fik nogle gnidninger eller misforståelser, og jeg sagde også til ham, jamen jeg har sagt, hvordan jeg har det. Jeg siger det, ligesom jeg gør det nu. Det er svært for mig. Jeg synes, de er for påtrængende, og det bliver for intimt, det bliver for meget. De skulle nærmest have hovederne helt ned i vores vogn, når vi handlede i Lidl, og kommentere på, hvad vi skulle købe, og hvorfor vi ikke købte det, og der havde jeg det sådan lidt, jamen altså lad os nu selv styre det. Og igen, det kan godt være, det er bare for at være sød, men det er bare ikke det, jeg er vant til overhovedet. Og igen, jeg har jo ikke rejst særlig meget. Jeg har været, hvor har jeg været? Jeg har været på Mallorca, det var min første rejse. Så har jeg været i Alanya, og jeg har været i Frankrig, men jeg har ikke oplevet det her før. Så jeg skal ikke kunne sige, om det er sådan her, alle mennesker er med sådan noget Airbnb, hvis de bor et sted på stedet, men i min verden, nu har jeg selv haft taget noget receptionistuddannelse, og igen, man skal måske ikke sammenligne en receptionist med helt almindelige private mennesker, men der var en masse ting, hvor det blev lidt for meget af det gode for mig. Det blev for grænseoverskridende, og igen, jeg havde bare brug for ro. Jeg ville hygge med min bror, jeg er ligeglad. Altså, jeg fandt ud af, da de boede her, men det kan de jo gøre nok så meget, de vil. De behøver jo ikke at mænge sig med os hele tiden, fordi jeg er ikke så social. Jeg er et meget privat menneske. Hvis jeg gerne ville have været på ferie og snakke med 20 andre mennesker, så havde jeg nok valgt et hotel eller taget på noget koloni. Altså, så havde jeg nok gjort noget i den stil. Men det er ikke det, jeg gjorde mig af. Her, der tænker jeg egentlig på mig og min bror. Jeg vil bare hygge med ham og have nogle fede oplevelser med ham, fordi jeg ikke har prøvet at rejse med Jimmy før. Og jo mere som dagene gik i sidste uge, der, altså vores første uge af ferien, der for eksempel en af dagene, det er den første dag, hvor vi prøver at bade i poolen, og vi bader i jacuzzien, som de har ude i haven. Det er jo super lækkert og super fedt, at man, altså det kan jeg da med sundt, at man har råd til at eje sådan noget, men da vi bader der, så lige pludselig så kommer Jørgen. Jeg havde ikke set ham, fordi vi bader, og jeg koncentrerer mig om Jimmy, og vi griner, og altså vi bader. Så kommer han lige pludselig og tager billeder af os, og det fandt jeg dybt grænseoverskridende. Det synes jeg ikke, man gør uden at spørge om lov. Så kald mig snobbet, kald mig firkantet, kald mig trist og pisse sur pige. Kald mig, hvad I vil, men der går min grænse. Det kan give mig både sådan lidt, jeg vil ikke sige angst, men en nervøsitet. Jeg bliver sådan urolig, og jeg tænker, hvad skal du med det billede, og hvorfor gør du det? Det synes jeg ikke var så rart. Vi havde spurgt ham, når der var et billede, vi havde taget og lagt op, hvor vi sidder med vores ben i poolen, og der var det, fordi han blev ved med at komme hen til os, og jeg sagde til Jimmy, det kunne være hyggeligt at få et billede sammen, og så hører Jørgen det, og han siger, at han vil gerne tage det, og det gjorde han så det er det billede, der blev lagt op på Facebook i starten af ferien, der har han taget, men det var sådan, på den måde, som jeg synes, man gør det, at så siger man, vil du lige tage billedet, så er det okay.
Men at han kommer sådan snigende, følte jeg lidt, fordi jeg havde jo ikke set ham. Og tager et billede af os, det var bare meget offensivt, og han fniste og løb sin vej bagefter. Han er sådan lidt en finurlig mand, og man kan ikke lade være med at smile af det, men oppe i mit hoved, der kunne jeg bare mærke, at det sagde, wow. Og så blev jeg ked af det, jeg blev irriteret, og så kunne jeg bare ikke rigtig sådan andet end at brokke mig. Desværre, jeg er en pige, men jeg brokkede mig rigtig meget over det til Jimmy, og jeg tror også, Jimmy blev lidt træt af at høre på mig, og han sagde til mig, at han følte sig lidt som en lus mellem to negle, fordi Jimmy er jo rigtig velopdraget, og han vil jo bare rigtig gerne hjælpe, og han synes jo, de er søde, de tilbyder os boller, og de tilbyder os det ene og det andet, og det kunne jeg bare ikke være i. Så mig og Jimmy, vi lavede lidt sådan en, vi måtte lige afstemme hinanden. Jeg sagde til ham, hvis han gerne ville mænge sig lidt med dem, så ville det være rart, hvis han kom og sagde det, fordi jeg synes, det blev for meget. Og ham Jørgen, han kom meget og ville give Jimmy rødvin og det ene og det andet, og Jimmy siger jo pænt ja tak, og det kan jeg da godt forstå, hvis man får et glas stukket i hånden gratis. Jeg sagde nej tak, og det var rent principielt, at det ville jeg bare ikke. Selvom jeg måske havde lyst til at sidde og hygge, fordi vi er på ferie, man kunne godt tage et glas et eller andet, men det ville jeg bare ikke, når det kom fra dem. For mig var det en principting. Jeg havde fået nok i mit hoved, og jeg havde bare ikke lyst til noget. Og så blev jeg jo lidt igen skamt mig lidt over situationen, og det var mig, der havde valgt det her sted. Men igen, man kan jo ikke vide, hvordan folk er, når man ikke kender dem. Men min lyst og tanke med at rejse til Spanien var ikke, fordi jeg skulle lære dem at kende. Det var egentlig, fordi jeg troede, jeg skulle lege en lejlighed i en villa, de udlejede. Vi fik at vide, at der også boede nogle andre her. Det har der også gjort nogle tyskere, der har lejet deres penthouse. Og så troede jeg egentlig bare, at resten af huset var tomt, låst af et eller andet. Jeg havde egentlig ikke tænkt over det, for at være ærlig, for jeg anede jo ikke, hvordan det så ud, før vi kom. Jeg tror bare, det var det, jeg havde tænkt, og de måske boede ved siden af. Men at komme første dag og opdage, at vi bor, det ved jeg ikke, op på øverste Mount Everest, højere end Mount Everest, altså det er jo sindssygt det her. Og med nogle værter, der bare er kanon meget over os. Det blev bare for meget. Jeg blev træt, og jeg blev ked af det, og jeg prøvede at sige til mig selv, jamen det har ikke noget at gøre med Spanien. Jeg troede ikke, jeg er taget til Spanien, for det har ikke noget at gøre med landet. Jeg elsker det, og jeg er kommet væk fra Danmark, som jeg havde brug for. Jeg var nok bare ked af, at jeg ikke følte de første par dage, den der og ja og og altså jeg prøvede at leve mig ind i et fake it till you make it, men jeg kunne bare mærke, at det blev svært. Og det resulterede lidt i, at i fredags, desværre, så fik mig og Jimmy lige sådan en lille bump. Det var ikke slemt, vi skændtes ikke eller noget, men vi blev lige sådan lidt med, og ikke så wah, men med. Og så endte med, at vi lige ikke snakkede så meget sammen den aften, fordi det var bare svært. Altså jeg sagde faktisk til Jimmy, at jeg var klar til at tjekke ud herfra, og fordi det var mig, der havde et problem, så ville jeg gerne betale for et nyt ophold i Marbella, hvor vi var blevet så glade for at blive. Eller hvad, og Jimmy han svarede mig ikke rigtigt, og vi blev enige om at tage den dagen efter, det vil sige lørdags. Så det gjorde vi i lørdags, lige talte om tingene, og blev enige om, at jeg skulle for eksempel prøve ikke at brokke mig så meget over det, men nu vidste Jimmy i hvert fald 100%, hvor jeg stod, at det her, det var bare for meget. Han var også rigtig en sød storbror at sige, skal jeg tale med dem for dig? Og jeg sagde, nej, det er sødt af dig, og nej tak, men det kan jeg godt selv, hvis det er, men jeg har bare brug for, at du er nærværende over for mig, og ikke, altså, lige så snart Jørgen kommer, så rejser Jimmy sig op af stolen, og bla bla bla, skal jeg hjælpe dig med det, og altså, han ved nærmest ikke, hvor sød han skal være, og det er jo ikke det er jo ikke Jimmy, der er mit problem, det er bare et problem, at det lige pludselig er blevet sådan, men fordi Jimmy skal jo have lov til at føle, som han gør, som han sagde, han føler sig jo bare tryg, han synes, det er rart, vi kan dansk, og de lidt passer på os, og de vil køre, så det kan jeg også godt se, det er rigtig fint og gæstfrit, men det var bare ikke det. Det var jo ikke, altså, og ikke fordi alt skal gå efter mit hoved, fordi det er ikke alt, jeg planlægger hjemmefra, selvom jeg kan være en meget struktureret pige og af det, så planlægger jeg altså ikke alt, fordi det kan jeg ikke i mit hoved, selvom jeg kan fremstå sådan. Men nej, jeg tror bare, at jeg var bare lidt chokeret over, og følte mig skamfuld over, at jeg måske ikke selv lige havde undersøgt tingene nærmere. Der står på deres hjemmeside, at de er en bjergvilla, men jeg havde jo fordi det hedder jo Villa Rocca, så jeg troede lidt, det var bare translating fra engelsk til dansk, at det var en bjergvilla, men ligesom vi alle sammen ved, så kan der ligge huse på Strandvejen, om det er Bornholm, Jylland eller København, hvor der kan stå Villa Rocca på huset, fordi så er det navnet på huset, og ikke nødvendigvis bogstaveligt, fordi at det ligger på et bjerg.
Så det var bare skidesvært, må jeg indrømme. Men samtidig så tænker frøken Stender jo også, fordi jeg gerne nogle gange vil tabe mig, så tænker jeg bare, fedt mand, så når jeg da at tabe mig med alt det, vi får gået, men ja. Og jeg har da også takket jer, Jørgen har kørt os et par gange, nogle gange, hvis vi har skulle handle, eller hvis vi har været nede i byen og været rigtig trætte af solen, og vi har været på stranden, så har Jimmy så sagt, jamen vil du ikke skrive til Jørgen, om han vil hente os, og jeg har jo været sådan lidt enlig, ikke, men jeg skal nok gøre det, fordi jeg kan jo heller ikke tvinge Jimmy til at gå, hvis han er træt. Og vi har også haft taget en taxa en enkelt gang, fordi jeg bare sagde til Jimmy, at jeg gad simpelthen ikke at skrive til Jørgen, for jeg føler bare, at ja, jeg føler, at vi har været meget sammen med Jørgen. Nu er vi jo gået ind i uge 2, og det er tirsdag i dag. Jeg lavede godt nok en video tidligere, hvor jeg sagde godnat til ham, men jeg blev lidt distraheret, for jeg vil rigtig gerne fortælle jer det her, fordi nu har jeg jo sagt de andre dage, at der har været nogle ting de sidste par dage fra min side af. Jeg vil komme nærmere ind på det, og det var egentlig det her. Det har bare været svært at snakke om, fordi uanset hvor jeg er, der er Jørgen. Og i dag, hvor jeg blev distraheret, det var fordi Jørgen kom. Så, Jørgen. Ja, jeg håber, nogen af jer derude måske kan se det fra min side af, og hvis I ikke kan, så er det okay. Det er ikke det, jeg har brug for. Jeg har ikke brug for medlidenhed. Jeg har ikke brug for nogen, der siger, at jeg havde en klammer, eller ej, jeg kan godt forstå dig. Altså det må I helt selv om. Jeg har bare brug for at dele ud af det, sådan så hvis der har været noget, eller jeg har tænkt over, at jeg ved, hvad det var, der var med Mie, eller hvad det var, hun ville komme ind på, så var det bare det her, at over for Jimmy, så fordi det hele var så spontant fundet på, med at rejse, og jeg synes, vi havde fundet virkelig et godt sted, og det er billigt, og jeg føler bare, at vi har været heldige, når vi ikke er vant til at rejse, og jeg er slet ikke vant til at booke noget, og min søster, som er meget vant til at rejse med det, jeg har spurgt hende rigtig meget til råds, fordi jeg tænkte, at hun ved, hvad man nogle gange skal lægge mærke til, og hun rådede mig faktisk til i starten, at vi ikke skulle vælge det her sted, fordi det lød allerede underligt, og altså, der var nogle ting, altså hun, sådan, hvor jeg bare tænkte, jamen det har hun ret i. Og lige som jeg skulle til at opgive det her sted, jamen, så snakkede jeg jo i telefon med Jørgen, og så ved jeg ikke, så blev jeg selv lidt tryllefanget af, at han er jo sød. Og han gjorde det jo billigere og billigere i telefonen, og vi bor der ikke, vi bor ved siden af, og min kone, og når vi så kommer ned, så er de slet ikke gift, og hun bor her slet ikke, hun pendler imellem Jylland og Spanien, og så bor de her, og så bor vi på et bjerg, og jamen, der var bare mange ting, og i mit hoved, hvis der er noget, jeg har det rigtig svært med, helt generelt, uanset hvem det er, og det er, når folk siger en ting, og lige pludselig er det noget andet. Jeg har ikke svært ved impulsivitet, og jeg har heller ikke svært ved spontanitet, og at tingene kan blive lavet om nogle gange i sidste øjeblik, der har jeg forståelse for. Jeg kan have svært ved nogle gange, lige hvis der lige er blevet sagt noget, og nu skal jeg lige pludselig forholde mig til noget andet, så synes jeg, at altså, jeg gør, hvad jeg kan. Det er jo, mere kan man ikke forlange, men helt dybt set, så har jeg det rigtig svært med det. Jeg har det lidt svært med, når jeg tror, jeg laver en aftale med nogen, at så lige pludselig, så er det helt bare noget andet. Så jeg har været sådan lidt de sidste par dage, og alt det med stopspil og skandaler og shitstorme. Normalt så hader jeg sladder, jeg hader rygter, jeg hader alt muligt, og det er slet ikke sådan, jeg fremstår lige nu, og sådan har jeg slet ikke fremstået nok den sidste måned, men det er jo fordi, der foregår så meget, og jeg jo er personligt skide ked af det. Jeg har været så glad for at være i den organisation, og alle de ting, der kommer frem nu, om hvordan de opfører sig, hvordan de er, de ting, der har været sket igennem flere år og stadig foregår. Jeg kan bare slet ikke forstå det. Det gør ondt, og det gør bare, at jeg er blevet skide nysgerrig. Jeg altså snakker selv om det rigtig, rigtig meget. Jeg søger nærmest om det, når jeg har mulighed. Her i Spanien, der prøver jeg jo så vidt muligt egentlig kun at være mest muligt på Facebook, altså på newsfeed og søge på specifikke grupper, og her om aftenen, når jeg er alene og ligger herinde i sengen. Fordi jeg har ikke lyst til at gøre det så meget om dagen, der holder jeg mig mest til at lægge nogle historier op på Instagram, fordi så parer det med min Facebook-historie, og så svarer jeg på Messenger-beskeder, og det er egentlig det, jeg mest gør om dagen, fordi jeg synes, jeg skal bruge min tid på at holde ferie, jeg skal bruge min tid på at se de der omgivelser. Jeg er jo i Spanien, jeg behøver ikke at sidde i min telefon, så var der ingen grund til at rejse det. Og det er egentlig det, og så bruge noget tid med min bror. Men alt i alt, hvis vi lige tager alt det her væk med Jørgen, men så er det i hvert fald det, der har fyldt. Så hvis vi lige tager det væk, så har jeg da i hvert fald hygget mig med Jimmy, og jeg tog afsted for at få det hele på afstand. Så selvom at man ikke altid kan få tingene på afstand i forhold til i hvert fald skandalerne derhjemme, for mit vedkommende er det jo alt det med stopspil, der fylder. Jeg synes, det er trist, det hele, der foregår. Med Jimmy er det vist lidt flere op og ned og private nogle ting derhjemme, tror jeg, der er lidt sværere.
Han lever jo meget sit liv med at være YouTuber, og han er meget på med at skrive ting. Altså han er meget på sin mobil, hvor jeg måske er mere sådan, jeg kan også være meget på mobilen, synes nogen, men ja. Men altså, det er hyggeligt. Vi hygger os, og jeg er rigtig glad for, at vi gjorde det, og jeg vil aldrig fortryde det. Jeg synes, vi hygger os, og det er dejligt at være sammen med Jimmy igen. Jeg har savnet ham rigtig meget, og vi er jo blevet ældre, end hvad vi var engang, men det er jo stadig det samme forhold, så det er jo rigtig dejligt. Ja, så det er egentlig det. Altså, jeg vil sige, at jeg er okay. Der er ikke noget der, men det har bare været lidt svært, nogle af tingene. Og jeg kan se, at min video blev rigtig lang. Men tak fordi I lyttede med, og jeg håber, det gav mening. Hvis der er nogle spørgsmål til et eller andet, eller noget, som måske ikke lige gav mening af det, jeg sagde, for jeg er super træt nu, så jeg ved ikke, om jeg vrøvler lidt. Så skriv endelig. Og jeg ved godt, der går noget tid, før at den her video bliver lagt op. Vi skal jo lige hjem fra ferien først, men så spørg mig. Bare skriv til mig. Min PB er altid åben, så hvis der er et eller andet. Også hvis der er nogen, der synes, at her var det et lækkert sted, hvis I har brug for nogle kontaktoplysninger til Jørgen, et eller andet, eller vil vide noget om byen, så vil jeg da rigtig gerne være behjælpelig. Fordi det er selvfølgelig et sted, jeg gerne vil anbefale. Og Jørgen og hans kæreste, som ikke er hans kone, de er også super søde. Jeg synes bare, det har været for meget. De har været for påtrængende, og at der bliver taget billeder, uden der bliver spurgt om lov, når vi bader, og ja, altså vi fik jo sagt det til ham, og han var så flink at sende billederne til mig dagen efter, så der er jo ikke noget problem der, men det er bare hele pointen i, at der er bare nogle ting der, at det gør man ikke. Så mig og Jimmy er som sagt ikke helt enige i det, men det skal der også være plads til. Så længe vi har afstemt hinanden, og vi ved, hvor hinanden står, og vi endte jo ikke med at flytte til Marbella, selvom jeg var frisk på det, men sådan er det. Vi bliver her, og det er fint nok, det skal nok gå, og jeg nyder resten af ferien. Det vil jeg i hvert fald gøre, fordi vi har jo sol hele resten af ugen, og det havde vi også, da vi kom, men det er endnu varmere den her uge. Og jeg endte med at skalle lidt, som I nok kan se, det virkelig, jeg hader det, og altså, og når huden falder af, så er det jo hvidt igen, og så bliver man rød igen, altså all over. Så jeg håber da, jeg når at blive lidt brun igen, der er også lidt her. Men nu må vi se. Det var en sidebemærkning, men ja, don't look. Men tak fordi I lyttede med alle sammen, og I har lyst til at følge os, hvad vi har lavet. Det er rigtig sødt af jer. Men sov godt derude. Vi ses.